Hej folkens, og velkommen til Flyvende Brian Kraft. Ej okay, det var en mærkelig intro. Vi skal ud til DG's Colosseum-område, eller Manneseum, som det er blevet døbt. Og der skal vi ud og kigge på noget lidt interessant, fordi det er nemlig sådan, at herude i Manneseum-området, der er der jo ret tomt, som I kan se. DG han har jo, ja, fordi han er god til Minecraft, så for at bygge det her, så har han minet alt det sand her, og lavet sandstone ud af sand, i stedet for lige at grave lidt ned, og så bare bruge sandstone, som allerede er genereret. Jeg elsker det simpelthen, jeg synes det er så fantastisk. Men han har lavet et mega fedt kolosseum, eller manneseum, som det jo bliver kaldt. Og planen med det her var jo, at det var sådan et sted, man skulle løbe ind. Her der trykker man på den, nu vil jeg ikke gøre det, men man trykker på den der knap, og så bliver man equippet med de ting, man skal have på. Altså armor og våben og alle sådan nogle ting der. Og så er det her, man slås. Så derovre det er blåt hold, og derovre det er rødt hold. Men så var det, jeg kom til at tænke på. Vi har jo et par omgange lejet gennemlej og sådan noget, og det gør vi jo over i mit område, normalt når vi gør det. Men så var det, jeg tænkte på, hvad med at vi bygger nogle huse herovre? Fordi nu har vi ligesom et område, hvor vi lige går væk, hvor vi leger og, sådan, og hygger os og skal have det sjovt. Og så tænker jeg, hvorfor ikke udvide så? Hvorfor så ikke gøre sådan, at vi også kan lege vores gemmeleje og andre games, vi måtte finde på, der sådan ligesom kunne laves? Hvorfor laver vi ikke det her over? Så jeg har bygget et lille hus her. Og i dag, der skal vi ligesom have, vi skal have bygget noget mere til. Så jeg tænker, vi vil gerne have fyldt en masse op rundt om Manneseum her. Men jeg kan lige prøve at gå ind i det her hus og lige vise jer engang, hvad jeg sådan har fået lavet indtil videre. Det er sådan relativt basic, men det er sådan, her kan man gemme sig. Så det man gør, man stiller sig helt hen til trapdoren, og så kravler man ind, og så er man gemt. Man kan også gøre det, at herinde ved siden af, der, den her, den er sådan egentlig mere for at snyde ham, der skal finde. Fordi der kan man ikke komme ind. Lad nu være med de raketter, Brian. Og her er det samme herinde. Men op ovenpå, der kan man jo gøre det, at man gemmer sig. Og der har jeg lavet et relativt godt spot i den her skraldespand, eller hvad man skal kalde det. Og det samme kan man selvfølgelig også i de her. Plus, at man kan også rende herud. Men en ting, jeg tænkte på, det var jo, at man kunne jo gøre det, at man gemmer sig her inde i det her hus. Lad os nu lege, at finderen er på vej ind her for at finde os. Og jeg så har gemt mig, det ved jeg ikke, jeg har gemt mig et eller andet sted. Sådan, hvis jeg nu har gemt mig her bag ved den her, og jeg så kan høre, at han kommer ind i det her hus, så kan jeg jo i og for sig faktisk også bare stille mig op her, lukke dem her, og så kan jeg gemme mig hernede i stedet for. For jeg tænker lidt, at det kunne være en ret sjov idé, at man også godt kan få lov til at gemme sig, altså bevæge sig, mens gemmelejen er i gang. Jeg tror, det kunne gøre det ret sjovt. Men det er i hvert fald det ene hus, jeg har indtil videre. Det er ikke meget, men det er der trods alt, og jeg ved ikke. Jeg er ikke helt vild med designet på den, men jeg synes heller ikke, at det er helt forfærdeligt. Jeg kan faktisk godt lide det. Men det vi skal, det er, at vi skal have ryddet en masse terræn ned, sådan at vi ligesom har noget at bygge på. Og så skal vi have bygget en masse huse. Jeg ved ikke, om jeg bliver færdig med den her by i den her video, men jeg går i hvert fald i gang med det, og så kan det jo være, at vi kan gøre det færdig i en af de kommende episoder.
Der er gået en dags tid, og jeg har fået lavet en del mere herude. Som I nok kan se, det her hus var mit første hus. Jeg ligesom fik bygget op, og så har jeg lavet et lille område her, hvor der skal være nogle flere huse her, og nogle små markedsting, tænker jeg. Og så skal vi også have lavet huse over på den anden side her. Men det har taget meget længere tid, end jeg overhovedet havde regnet med, det ville tage. Det er indviklet at lave gode gemmesteder. Jeg er den eneste, der er på. Alle folk lukkede af i går aftes. Stamper jeg, vi havde siddet og optaget en tur i Nether, hvor vi var på Wither-jagt. Wither-skoldjagt. Og jeg vil anbefale jer at se hans video, når den kommer ud, fordi jeg håber, at han får redigeret noget fedt sammen af det, fordi lad mig bare sige det sådan. Den videofil, han optog, jeg er glad for, at jeg ikke skal redigere den, fordi jeg tror seriøst, han optog 2 timer eller sådan noget. Det var helt vildt. Vi har i øvrigt slet ikke fået tjekket vores butikker i noget tid, så lad os lige hurtigt tage et kig her. Vi skal lige se en gang herover, om der er kommet så... vi har faktisk solgt lidt. Og det er også... Nå, det er sgu da lækkert. Så når vi skal lige snart have fyldt op på mendingbøger. Vi kan lige prøve at stætte dem, sådan at det ser lidt pænt ud. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har sådan en ting med, at jeg gerne vil have, at tingene skal sidde på en pæn måde, sådan at det ser nogenlunde ordentligt ud. Og der er det blandede bøger. Har vi noget, vi mangler herover? Riptide Silk Touch. Det er godt, at vi skal have nogle fortune-ting herovre. Det har vi allerede. Det er godt, at vi skal prøve at se, om ikke vi kan få lavet en looting villager, egentlig, som der kan sælge ting. Og det kan være, at der er nogen, der har lavet bestillinger her. Der er ikke bestillinger i den der. Er der bestillinger i den her? Det er der heller ikke. Nå, der er ikke nogen, der bestiller ting hos os. Det er fint nok. Så vil jeg lige drønne over til Meister og lægge hans diamanter og hans... hans andel af salget her. Og Meister har sagt, at jeg bare skulle finde ud af, hvor meget han skulle have for det. Og jeg tænker, i dag, der får han... Hvad er det? Nå, i dag, der får han sgu halvdelen. Og så skal vi se, om vi har fået solgt noget i min Stampers shop. Og så skal jeg tjekke mine egne shops bagefter. Så vi kigger lige ind i jernshoppen, som er min Stampers. Og der har vi vist ikke solgt noget. Hvad med lanterns? Heller ikke solgt noget der. Så kigger vi ind i min vingeshop. Har vi solgt nogle vinger? Nej, det har vi ikke. Hvad med shulkers? Jeg har jo lavet en shulkershop her, og den har jeg lavet på streamen. Og jeg vil igen anbefale jer, at komme ind og kigge med ind på streamen, når vi spiller Minecraft. Vi hygger os altså rigtig meget. Og nogle enkelte dage, der slår jeg altså commands fra, for at få lov til at kunne bygge rigtigt. Og der er heller ikke solgt nogen shulkers. Jeg ved ikke, om folk er klar, der er shulkers til salg, eller også er de bare ikke så interesseret i at have shulkers. I guess. Hvilket jeg ikke forstår, fordi shulkers er den absolut vigtigste blok i Minecraft. Hvis man spørger mig, altså ifølge mig, der kan man kun have for lidt. Kun have for lidt shulkers, hvis du spørger mig. Men det var egentlig vores shop, så vi kun lavet 15 diamanter. Det var ikke alverden. Men igen, vi kan lige prøve at tage en statusopdatering på vores diamantbeholdning. Så i vores ender chest, der har vi lige knap 2 stacks. Lad os lige gøre det til 2 stacks. Og så herovre, der har vi resten af vores diamantbeholdning. De er egentlig ikke helt tosset. Nå, men inden vi kommer for godt i gang med alt muligt andet, så har vi faktisk også et projekt herover, vi skal have kigget på. Jeg er lige pt. Imellem Stampes bygning, som er derover, og mit område, som er herover. Jeg har lige sat et beacon op, fordi Stampe og jeg, vi har over de sidste par dage... Den her video, den har været ret mange dage undervejs, vil jeg lige hilse at sige. Videoen her startede for 4 eller 5 dage siden. Og ja, nu er vi så 4 eller 5 dage senere. Jeg har nemlig holdt noget ferie med mine unger igen, og det har været rigtig hyggeligt. Der er ikke, vi har ikke lavet det vilde. Altså, der er ikke sådan, at vi har været ude og stå på vandeski hver eneste dag osv. Men vi har hygget os og haft det dejligt sammen, og det, jeg savner sgu altid at være sammen med dem, når de ikke er her. Og ja, Marie, hun sidder inde ved siden af, inde på ungernes værelse. Og jeg tror, hun er i gang med enten at se noget YouTube, eller så spiller hun Sims lige nu. Marie? Ja? Hvad laver du? Hvad er det for et spil? Roblox. Spiller du Roblox, skat? Hvor er du sød. Nå, nej, det er cool nok. Hvis du ikke vil have det, skal med Marie, så skal jeg nok lade være med at tage det med. Nej, det går nok. Der er ikke nogen problem med det.
Okay, super. Der skal ryddes ud her, og der er rigtig, rigtig meget plads. Rigtig mange ressourcer, vi kommer til at få på det her, men der er også rigtig mange ting, der sådan skal fjernes, og vi skal helt ned i det niveau der. Så det kommer til at blive lidt af en omgang, men men ja, som jeg er ved at sige der, så er det jo primært Stamper Jørgensen, der ligesom spiller herinde på serveren. Og det passer ikke skriver, han er altså også en del. Men vi er ikke særlig mange, der sådan spiller meget inde på serveren. Og det er jo fint nok, altså folk har andre ting at lave, end at brænde rundt på en skide server. Det er fint nok, det kan jeg sgu egentlig godt, det kan godt sætte mig ind i det også. Der er ingen hard feelings, alt er godt, alt er godt, alt er godt. I må endelig ikke tage det her som nogen kritik af de andre på ingen måde. Det er egentlig bare et udtryk for, at ja, så ved vi ligesom, hvad der kommer til at ske. Vi ved, hvad vi skal lave, og vi ved, at det er os, der ligesom kommer til at skulle lave de her store projekter der. Så vi har nogle forskellige idéer. Vi skal blandt andet have et casino et eller andet sted her omkring, og jeg tænker stort. Jeg tænker, at det skal bygges kæmpestort. Vi har den her gigantiske bygning, som jeg tror kommer til at vokse helt op til build limit. Og så har vi nogle større bygninger her. Vi har Promix gigabygning her, og jeg tænker sådan lidt, hvis vi skal have et casino, så skal vi altså op og konkurrere med de her høje, høje bygninger. Det er vigtigt, det synes jeg. Og der skal også være der skal være hotelværelser, og vi skal have sådan en hel mafia etage som ja, som mafiaen så ejer. Det kan jo være, det er Solralf, der i virkeligheden er den onde mafialeder, når det kommer til stykket. Who knows? Alt det og meget mere i en af de kommende episoder i hvert fald. Til de af jer, der har set med på min kanal igennem lang tid, måske endda mange år. Måske er der nogen, der sådan bare har set en masse af mine gamle videoer og så videre. Så kan det være, at der er en. Jeg har nemlig en særlig gæst med. Så kan det være, at der er en person her, som I måske føler lidt, I kender. Måske føler lidt, I i hvert fald ved, hvad man er. Og det er jo selvfølgelig min smukke datter Marie. Hej. Hej. Du er næsten for entusiastisk. Hej. Hvad så? Hvad så? Hvordan går det? Har du det godt? Hallo. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg skal sige. Ja, det kan jeg godt stå. Nej, men det er også cool nok, Marie. Vil du være en af grundene til, at jeg spurgte, om du ville være med til den her optagelse? Det er fordi, du er jo på. Altså, vi holder ferie i den her uge. Ja. Og den her uge, den er faktisk ved at være slut. Altså, du skal jo hjem i morgen. Ja. Og det er selvfølgelig trist og sådan, men samtidig er det vel også fint nok, ikke? Altså, du ved, du skal hjem og i gang med skolen igen, og det glæder du dig bare pisse meget til, ikke også? Jeg tror måske, at du misforstår lidt. Jeg har faktisk ikke glædet mig til at komme i skole igen. Ved du hvorfor? Det forstår jeg ikke. Behøver jeg forklare særlig meget? Nej, det gør du ikke. Det gør du faktisk ikke. Hvad er det? Der er noget, jeg sådan har gået og tænkt over. Du har jo været med i mine videoer, siden du var 3 år gammel, tror jeg. Jeg tror, det yngste, du var, da du var med i en video, der var du 3. Hvor vi blandt andet sidder og snakker om brugen af ordet fuck. Har du set den video sidenhen? Tja, egentlig. Har du? Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Jeg kan godt selv huske lidt af det. Men har du set videoen? Et par gange. Ja, hvad synes du om det? Jeg tænker bare, at jeg er ved at blive lidt gammel nu. Nå, det er nemlig fordi, jeg kan nemlig huske, at dengang vi lavede den, der var der jo rigtig mange, der havde rigtig ondt i røven over, at jeg talte med dig om at bruge ordet fuck. At hvordan jeg i alverden vågede at tale med mit barn om altså med det ord. Altså, hvad i alverden jeg dog tænkte på. Og det var bare lige at høre, nu er du 11 år gammel jo. Og som 3-årig blev du udsat for det forfærdelige ord, fuck. Og jeg vil bare lige høre, har du været stiknarkoman i mellemtiden? Nej. Nej, og du har... Jeg har på ingen måde haft en negativ effekt på mig, mindre at det er en negativ effekt at bande lidt mere end normalt. Jamen det er selvfølgelig... Og du har ikke sådan oplevet, at Satan er kommet op fra under din seng om natten og har sagt, så nu tilhører din sjæl mig? Ej, men... Det tror jeg ikke, jeg må svare på. Ej, det skal du ikke sige noget om, min lille skat. Det må du ikke sige et ord om. Det er meget hemmeligt. Ej, men det er nemlig fordi, at du ved, jeg blev sgu sådan lidt, jeg blev lidt muggen. Fordi altså, jeg ved jo godt, at det skader jo ikke børn. Altså, så længe man forklarer dem, hvad ordene betyder. Og det er jo det, hele den her samtale, vi havde i den video, den gik ud på.
Altså, så længe man ligesom forklarer sine børn, hvad ord betyder, så synes jeg egentlig, at man kan tillade sig at bruge alle ord. Så hvis de lærer, at de ikke må sige det på når som helst, så er det også fint nok. Jamen, det er det, jeg tænker lidt. Altså, du kan jo godt finde ud af, og, altså, du taler da pænt nok, altså, der er ikke noget der, og når du, hvis vi er ude at spise eller et eller andet der, så er det jo ikke fordi, at du bare sådan, du ved, dropper F-bomber ud over det hele, og like, fuck shit, og bare flipper bordet og sådan noget. Altså, du er jo en sød og rar og høflig unge pige, og der er ikke noget der. Men der er noget, jeg har tænkt på. Hvordan er det, det er fordi, jeg sådan, der sker tit det, at du ved, hvis vi er et eller andet sted hen, eller hvis vi laver et eller andet, eller whatever, og jeg tager en videosnas af det på Instagram, så kan nogle af de sådan OG'sene på kanalen, de kan jo sådan godt genkende din stemme lidt, og sådan, de har jo ligesom hørt din stemme blive ældre igennem årene, og ved jo godt, at jeg har en datter, der hedder Marie og sådan noget. Mm. Men hvordan er det egentlig, at være sådan en, som folk ved, hvem er, men uden at de helt ved, hvem du er. Altså, de ved ikke, hvordan du ser ud, for eksempel. Jeg har gjort ret meget ud af sådan at prøve at holde dig anonym, fordi jeg godt kunne tænke mig, at du bare skulle have lov til at være en helt almindelig datter, og ikke nødvendigvis skulle have Brandfilm Danmarks datter. Men det er jeg egentlig også glad for, fordi at de enkelte gange, hvor der er folk nede i min skole, der er sådan genkendt mig, ja. Og sagt sådan hej og sådan noget, sådan at Brandfilm Danmarks datter, der har det egentlig ikke været sådan den fedeste oplevelse i verden, fordi at jeg er glad for din vegne over folk, de ser din video, men fordi at måske det er bare fordi folk i min skole ikke er særlig søde. Mm. Men det tror jeg ligesom, ikke. Det er ligesom at være sådan semi genkendt, men uden alle konsekvenserne. Ja, uden alt det gode, ikke? Nej, uden alt det trælse. Nå, uden alt det trælse, okay. Uden alt det der med. Det er fordi for mig. Folk der tager ens tid. Jamen det, for mig der er det her med, altså det her med YouTube og sådan noget, at du ved, at man har, jeg har fået et navn, og du ved, folk ved, hvem man er og sådan noget. Det er lidt ligesom at være kendt bare uden alt det gode i min situation, fordi du ved, normalt, så det at være kendt, der plejer jeg gerne at følge en ret stor check med, en fed bil, du ved, en bankkonto, der bare svulmer, og et super lækkert kæmpe hus og sådan noget, du ved. Det er bare sådan, om, at den del af kendisheden, den er jeg bare fuldstændig blevet sprunget over. Til gengæld, hvis man bliver sådan kendt, sådan meget kendt, så vil der også være mange folk, som der genkender en. Flere folk, der genkender en. Så det tager en tid. Jo, men altså. Men i YouTube er det vel også sådan, det man behøver at blive genkendt, for faktisk at kunne få noget ud af det. Nå ja, så, det er rigtigt. Altså, virkelig. Jo, det er rigtigt nok. Altså, men hvad hedder det? Altså, du har jo. Altså, du har jo om nogen ligesom observeret, hvor ofte det sker. Altså, og det er kun i de situationer, du har været sammen med mig, at der har du oplevet, hvor ofte det faktisk er sket, at folk lige kommer op og er sådan lidt, hey, hvad så, er det ikke dig, der er Brian? Hvad hedder det? Må jeg ikke lige få et billede med dig? Og sådan noget. Altså, det har du da. Ja. Det har du da om nogen set, ikke? Hvis folk de har respekt, så er det vel også, så er det også en god ting. Ja. Når det er bare sådan, hey, giv mig. Altså, fordi mig, nede i min skole, så er der folk, der sådan spurgte mig om en autograf for dig. Ja. Og så sådan, ikke for noget, agtigt. Ja. Det er sådan lidt irriterende, fordi. Jeg tror godt, jeg kan forstå dig egentlig, fordi det må jo føles sådan, altså, du ender med at blive sådan en, eller du kan i hvert fald godt ende med at føle sådan lidt, at du er sådan en lille manager, der sådan skal sørge for ting, og kan du ikke lige skaffe din fars autograf, sådan noget. Det er jo mærkeligt. Det er jo ikke normalt for en 11-årig at skulle sørge for. Jeg har ikke lyst til at være sådan en lille budbringer, eller sådan en daglig, din daglige autograf. Vær så god. Altså, prøv at høre, når du bliver lidt ældre, ikke, så laver vi bare noget med, at så laver vi bare, vi laver bare sådan en smart ordning med, så kan du bare sælge, ikke at jeg tror, du kan tjene noget på det, men så bare se, om du kan få en 20'er på stykker eller sådan noget, og så bare. 20'er, det tror jeg sgu ikke, folk gider betale. Det tror jeg sgu heller ikke, men det kan jo være til den tid, måske. Måske 15. Men det kan jo være til den tid, at jeg er blevet en lille smule sjov igen, at folk gerne vil have noget med mig at gøre igen. Marie, de er virkelig op på mig. De kan slet ikke lide mig mere. Det er trist, at du er nødt til at sige igen. Ja, det er faktisk lidt trist. Men de er faktisk som om, at de slet ikke kan lide mig mere.
og jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre, Marie. Det er meget forfærdeligt, og nu er vi nødt til at stoppe optagelsen, fordi... Prøv at høre. Tag en slapper. Ja, okay, sorry. Det er også sådan. Du er en voksen mand, der sidder og græder. Ja, og kan du se, at jeg faktisk næsten pressede tårer ud af øjnene? Næsten. Næsten en lille bitte, sådan en mikroskopisk krokodilletårer. Ja, men ikke desto mindre, Marie, en tårer. Folk derude skulle bare vide. De skulle bare vide. Jeg er ikke enig, men jeg respekterer dit argument. Det er i orden. Hallo, tak fordi du ville være med, Marie. Men, tak i lige måde. Det var ikke, jeg vidste ikke lige, hvordan du skulle svare til. Men selvfølgelig vidste jeg ikke, hvad jeg skulle svare til. Hvad skulle jeg sige? Jamen, du... Hvad siger, det var slemt? Selvfølgelig. Jeg havde spurgt i sådan 3 måneder. Det har du jo ikke. Men hvorfor skulle jeg så også sige det? Ja, det er derfor, jeg siger det. Så kunne du bare have sagt, det var så let, og så er vi ligesom ude over hele den her mega akavede samtale, hvor vi sidder og debatterer, hvorvidt du skulle have sagt, eller kun have sagt. Ja, videre. Ja, godt. Så derfor vil jeg gerne sige tak, fordi du ville være med, Marie, lige at give dit perspektiv på tingene. Det synes jeg, det var rart at høre fra din side, og jeg håber folk derude, de egentlig synes, at det var meget sjovt lige at høre fra dig igen. Og så, ja, tak lige måde. Og så kan det jo være, at vi kan se, om vi kan finde tid og mulighed og lyst til måske at genoptage den der Sims-serie, vi er fuldstændig bailede på. Kan du huske den? Jeg kan godt huske den. Vi kommer aldrig videre. Jeg kan huske. Var der 5 eller 6 episoder? Bror, jeg får stadigvæk kommentarer på dem, hvor de sådan helt... Hallo? Hvor fanden bliver de sidste episoder af, mand? Ventede du folk også med det? Nej, men jeg havde jo glemt det, så derfor tænkte jeg ikke over det. Nå ja, det giver mening. Ja, og så er vi bare kommet så langt væk fra det, og så passede det bare ikke så godt. Men det kan være, at vi skal prøve at se, om vi måske skulle genoptage den, fordi... Sims V2. Ja, Sims 4 V2. Er det en ting... 0,0. Er det en ting, vi gør på et tidspunkt, tror du? Sims 4 V2,0. Så må folk selv regne ud, hvad det skal betyde. Okay, den fortæller du mig lige, når vi er færdige med at optage, hvad det betyder, ikke? Ja. Bare lige så vi lader, som om jeg er mere på beatet og sådan noget, at jeg sådan forstår de unge humor og sådan noget, ikke også? Haha. Og vi skal grine nu, okay. Ja, ja. Godt, tusind tak for det, Marie, og så vender vi tilbage, når jeg lige har fået ordnet noget mere her. Så er det dagen efter, Marie hun er taget hjem. Og jeg savner hende allerede. Sådan det jo. Og i går aftes, der fik Stampe og jeg ordnet alt det her. Skriver han var faktisk lige med ind over. Han kom lige og hjalp til et kvarters tid eller sådan noget. Og hjalp med at rive ned. Men vi er godt på vej. Vi er godt på vej til at få, få flækket alt det her. Vi mangler, så vidt jeg har talt mig frem til, en 13-14 lag. Men det skal nok gå. Det skal vi nok få fikset i en fart. Vi skal jo gerne have revet ned alt det her ud også. Det var ikke særlig pæn ordstilling, jeg brugte der. Vi skal gerne have revet ned alt det her ud også. Jeg sidder og hikker. Det må jeg altså undskylde. Jeg sidder og hikker og undertrykker en bøvs. Så hvis min stemme lyder mærkeligt, så er det altså derfor. Jeg har også et projekt herude, som jeg er i gang med. Der skal gøres noget mere ved. Og der har jeg en lidt sjov idé. Det her, jeg har sat et beacon op herude også et sted, mener det her. Yes, lige her. Der skal jeg i gang med at lede efter diamanter nede. Og så all in all, så er beacon-byen så smart ved at være bygget op her. Men der skal rykkes en hel masse ned i det her område i hvert fald. Så det er, hvad vi mangler. Og med de ord, så vil jeg byde jer en fantastisk dag. Og jeg håber, at I kan hjælpe mig og Stampe til lige at få sparket de andre i gang med at få spillet lidt mere herinde på Minecraft-serveren. Kunne I ikke lige smide et par kommentarer på deres videoer? De andre folk, der har lavet videoer herinde fra, altså lige at sige til dem sådan, hallo, det kan da godt være, at I skal til at have fingeren ud, hvis I skal nå at være med på noget sjov, fordi Brian og Stampe lige på vej til at løbe fra jer. Hihihi. Eller I kan også bare skrive, hey, vi vil faktisk gerne se nogle flere videoer herinde fra Minecraft, og vi... Altså, det skal I selvfølgelig selv styre, hvis I gerne vil se nogle flere videoer herindefra. Det håber jeg, at I vil. Men når det er sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Det har været meget sandt fornøjelse at få lov til at lave den til jer. Det er en af de videoer, der har taget allerlængst tid.
at lave. Vi kan lige prøve at flyve herover, så jeg lige kan prøve at vise jer, hvor meget vi faktisk har fået lavet over ved Manaseum. Fordi det var der, vi startede, så kan I lige prøve at få, I kan lige få et lille sneak peek. Vi er ikke færdige. Vi er på ingen måde færdige herover, men vi er trods alt nået en del længere. Så vi kan se, så har jeg fået tilføjet et hus her. Der er et hus der. Det der hus, det så I blive bygget det meste af det. Så har jeg lavet et lille sådan redskabsskur her. Og så har jeg lavet en lille markedsplads herover, og det bliver altså skide godt det her, tror jeg. Jeg har spurgt de andre, om de gider hjælpe til med at lave det her. Og indtil videre har jeg fået svar fra hvad hedder han, DG, og fra skriver om, at de vil gerne hjælpe til med at bygge nogle hus på og sådan noget der. Så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Men vi skal til i gang. Der skal ske nogle ting herinde, og i den kommende tid, der kommer jeg til at give den max fuld smadder herinde på Minecraft-serveren. Så jeg håber, at det er noget, I gider at se, for der kommer til at komme masser af videoer ud af det. Jeg er på fuld smadder i gang. Jeg har 1000 idéer, og der er masser af projekter, der skal laves. Der er faktisk... Der er rigtig mange. Okay, hej, kan I have det godt, ikke? Hej.